Hej og velkommen til. I dag der skal vi simpelthen lave noget crazy. I kender mig, I kender jer selv, I kender universet. Kæmpe stort, mega mange mennesker. I dag der skal vi overgå nogle af mine grænser. Vi skal simpelthen se nogle meget pinlige og akavede videoer med mig. Det bliver fuck. Jeg må ikke bande. Det bliver mega monster akavet det her. Helt seriøst. Altså det her, det bliver så akavet. Jeg har lavet videoer sammen med Anton, hvor vi sidder og kigger på vores pinlige videoer. Men det her, det er pinlige videoer kun med mig. Der er også nogle andre venner med i den og sådan noget. Men det er næsten kun mig, og det er så pinligt. Jeg har det helt, altså da jeg downloadede de her film med, jeg fik bare sådan en der helt. Men vi skal til det. Det skal bare overstås. Fordi jeg mener helt seriøst, når jeg siger, at det her det er pinligt. Og der er mange, der har det sådan der med mig. Du kan ikke opleve noget pinligt. Eller der er aldrig noget, der er pinligt for dig. Men lige sådan noget her, det synes jeg er mother pinligt. Lad os bare komme i gang. Vi starter med første video. Jeg var 12, 13, 14 år. Nu er jeg 19, ikke? Så det er alligevel nogle år siden, ikke? Så lad os bare gøre det. Hej. Jeg hedder Ib. Mine bukser, de er blevet væk. Se den igen. Prøv at kigge på mit ansigt. Hvor akavet jeg bare, altså jeg står bare akavet. Jeg er bare fucking akavet, jeg står bare sådan her. Hej. Hej. Og det er bare så akavet med den her video her. Fordi I tænker sikkert, okay, vi har hørt den her sang før. Hej, jeg hedder Ip, min bukser blev væk. Det er fordi, der var en populær video med det inde på YouTube. Og så tænker Albert selvfølgelig, ej, jeg laver den, hvor det er mig, i stedet for en eller anden tegneseriefigur. Og den her lorte video har 30.000 visninger. Og jeg kan ikke huske koden til den YouTube-kanal, vi har uploadet den på, så jeg kan ikke få den fucking slettet. Hej, jeg hedder Ip. Jeg har det sådan her. Hej. Jamen jeg kan ikke. For helvede da. Vi tager næste. Nu kommer der en god en her. I kan høre på klippet. Sådan der. Jeg ved godt, jeg sagde, at jeg skulle have bare kigge på mit tøj. Men det var måske lidt for meget for jer. Så jeg gjorde bare ligesom Anton og fik 15. Nu prøv at dengang, ikke? I kan se, der skete meget, når dengang, der kunne jeg kun få 15 likes. Hvis det er sjovt, mig og Anton lavede et Facebook-opslag. Hej, hvis den her opslag får 30 likes, så laver vi en video, hvor vi synger. Den fik kun 15, så gør vi det bare alligevel. Nu går jeg over og sætter den på, og det starter lige med det samme. Okay. Jeg skal ikke lige sige, at vi filmer med mit spiderface-kamera. Vi filmer med Anton spiderface. Okay, klar? One day, baby, we be older, baby, we be older. We start becoming as old. Oh, baby, we be older. One day. Jeg vil lige sige til mit forsvar, at dengang, altså mine moves, de holdt stadig. De holder. Der er ikke noget der, altså jeg er stadig for crazy. Fit my fat, my heart is crying, I'm gonna cry. Ej, prøv at jeg stopper nu her. Jeg gider ikke engang. Nå ja, prøv her. Der er to videoer der. En til. Hej. I kan også bare mærke på mig dengang, jeg er bare sådan helt. Hej. Ja, jeg fik så de likes, som vi sagde. Eller, som jeg skulle have haft. Og nu fik jeg likesene. Afterski. Og hvor det helt var det. Det er Anton, der har filmet det, ikke? Jeg kunne bare overhovedet ikke teksten. Og det er jo svensk, og jeg elsker svensk. Ej, jeg gider slet ikke. Jamen, det er bare for meget, det der. Jeg ligner en kæmpe klovn. Jeg var så irriterende dengang. Det var sjovt. Okay, og I skal faktisk lige se noget sjovt til den der. I skal lige tjekke kommentaren. Så er der en, der skriver, du synger godt. Så er der en anden pige, der skriver noget. Du synger fandme godt. Så skriver jeg, tak alle sammen. Som om der er bare 100.000, der synes, jeg synger godt. For helvede da. Hvad vil du? Jeg vil give jer de tips der. Den video, vi skal se nu, den er rigtig akavet. Det er en lille fødselsdagshilsen fra mig til en anden person. Jeg tror, I kan gætte, hvem det er, når I ser den. Hej Morten, vi ved jo begge to, hvor stor dag det er for dig i dag. Det er nemlig din første dag. Og Morten, vi har ikke fået fejret det. Hvis I ikke har regnet ud endnu, så er det Morten Mønster. For helvede da. Men jeg vil bare rigtig gerne sige tillykke til dig, Morten. For det tror jeg, hele samfundet gerne vil sige. Morten, det er du. God første dag. Morten, hvis du har første dag, tillykke. Skud til dig, Morten. Dengang lavede jeg en fødselsdagshilsen til Morten Mønster. Jeg gør det ikke mere. Det er noget, jeg har stoppet med efter årene. Jeg ved hvorfor. Jeg tænker, nu skal vi have en af de rigtig gode. Vi får den her på. Nu er Manne blevet til Simon Finkel. Nu er Dylle blevet til Albert, den tabre. Hver hilset eventyrer, er I klar til dagens udfordring? Ja. Gode drenge. Gode drenge. Prøv at kigge, hvor dårligt det er lavet. Og det er min lillebror, der filmer det her. Bertram filmer det. Ja. Ja. Godt. Jeg vil nu sende jer afsted til Barda. Vi skal gå den vej. Vi prøvede at lave en parodi på Barda, og det er bare så dårligt. Jeg kan huske, vi tænkte, nu vil vi lige prøve at lege de der små børn i Barda. Men vi var bare på fucking samme alder som de der børn, der med i Barda. Altså, den tænker man lige over næste gang. Kæft, hvor var vi dumme. Jeg var så spændt hele natten, jeg sad ikke kunne sove. Jeg har været så spændt hele natten, og jeg hedder Albert. Ej, jeg tror, det bliver lidt.
Er du bange for noget? Du ved ikke, altså han sagde, at det kunne godt være, at han ikke blev far. Ej, skal vi gå derop? Prøv at kigge, hvor dårligt skuespil det er. Skal vi ikke gå derop? Fuck, han har en stor økse. Skal vi gå og tag på? Tror du bare, skal... Jeg forstår ikke, hvorfor det her overhovedet ligger på internettet. Kom an! Altså, dengang betød bare det alt for os. Slås vi der? Nej! Yeah! Dengang, jeg gik fandme troldespil. Hvad var det, der skete, da du faldt? Altså, det ordentligt slukker sådan rigtig hårdt i vandet, så jeg faldt ned. Gjorde det ondt? Ej, hvor er jeg lille, når jeg tænker tilbage på, at jeg kan huske, okay, jeg har været på YouTube i lang tid. Men prøv at kigge, hvor lille jeg er. Nu går vi tilbage til spillet med Aspen Martin. Jeg håber, han bliver glad. Altså... Så kan man bare se, Bertram han går bag med masken på. Jeg var snær. Har det været sjov i dag? Ja, ja. Mødte I nogle farer? Ja, ja. Vi mødte en ork. Next one, next one. Jo, jeg hedder Rikke. Jo, jeg hedder Rikke. Okay. Den er den gode til alle damer. Alle mænd. Alle kvinder. Jo, jeg er albøn. Jeg ligger der ned, som om du var en lille smør. Nej. Nu er der omkvædet, klar, lyt. Nej. Det er dengang, jeg lavede fem, der lavede jeg gode sange. Altså, min sang er også god nu. Altså, der var de sindssygt. Det er så dårligt. Vi kører næste. Den her er akavet. Nu skal vi se en rigtig sjov video. Yeah. Hej, jeg hedder Albert Dyrlund. Ja, prøv nu at slappe af. Hej, jeg hedder også Albert Dyrlund. Hej med dig, Albert. Og det er mit talkshow. Wow. I dag, der har vi to helt specielle dejlige mennesker med i dag. Hej. Det er bare sjovt, jeg laver talkshow, så jeg tager sådan en lille sløjf på og sidder med folk på Skype. Det er bare overhovedet ikke talkshow. Som I nok ved, så er dette mit første talkshow. Ja, første og sidste måske. Og vi har tre runder i alt. Skuespillerrunden. Og det bliver rigtig sjovt. Det er bare irriterende at tænke på, at det her har 500 likes på Facebook, ikke? Hvem fanden gider like det shit? Nej. Oh, misty eye of the mountain. The sky be filled with... Så er jeg klar? Nu. Ja, kom. Sådan, Tony. Okay, det der, det er så weird. Dengang kaldte vi ikke Anton for Tony, og jeg siger sådan Tony. Så jeg siger bare Tony helt random. Fuck, det er mærkeligt. This is the end in the fire. Then we should all burn together. Flames. Hvad er det for et talkshow? Det er det dårligste talkshow nogensinde. Like lige, hvis jeg skal lave et rigtigt talkshow. Så har vi en video her. Det er en god video. Der er en, der er syg i hovedet. Jeg cykler hjem på en helt normal. Og så følger de kraftedet med efter mig, de der små unger, mand. Skriv nu med jer, lad mig være i fred. Altså, jeg lovede dengang, folk var crazy med mig, de gik amok. De føler bare, at de er syge i hovedet, mand. Hold nu op, mand. Ja, skriv nu med jer. Skriv nu hjem. Jeg tror ikke, hvorfor folk ikke bare kan lade mig være i fred. Så lad mig lige være i fred næste gang, okay? Og det værste var, jeg bare... Jeg havde opstillet den her video her. Jeg havde sagt til dem, okay, nu løber jeg lige efter mig, så filmer jeg det, så det virker som om, jeg har fans. Okay, jeg vil gerne komme med en tilståelse her. Den næste video har været skyld i et samarbejde. Jeg ved ikke, om I har set mig, Anton, vi har lavet samarbejde med Faxe Kondi over sommeren. Det er på grund af den video her. Nu tænker I sikkert, hvad er drengen i gang i? Vi er i gang i Faxe Kondi, du. Vi er i gang i Faxe Kondi, og det var allerede 4 år siden. 2, 3. Og ved I hvad? Der er kun én ting, der dur. For det er min yndlings sodavand. Og du ved det. Vi elsker bare faktisk Conny. Ja. Det er røvsygt. Han er pissefed. Prøv at høre baggrundsmusik, man havde dengang. Vi har været ude at skyde vores... Det her med ørerne. Kan I godt lide vores videoer? Det var alt for os. Så vi ses. Nej. Jeg kan ikke sige farvel uden to Faxe Kondi her i hånden. Og det er jo det, altså det er det, jeg siger. Faxe Kondi. Jeg har også lige drækket Faxe Kondi lige før. Altså. Og det er det, jeg siger allerede dengang. Griner en video. Fantastisk video. Elsker det. Så har vi en god en her. Der var jeg simpelthen på ferie i udlandet. Jeg var i Frankrig. Vi skulle op og synge karaoke. Ja. Ej, hvor det er kædet jo. Hej, Bobby. You wanna go for a ride? You wanna go for a ride? Ej, hvor er det bare akavet! I kan også bare høre på min stemme, hvor jeg kan da...
Det er ret sygt, at lave begge stemmer. Prøv at høre. Ej, hvor er det dårligt! Men alle klapper. Prøv at høre det. Folk elsker det. Prøv at høre her. Hvis jeg skal ud og synge Barbie-gøret på jeres skole eller et eller andet, så giv et like. Kommer jeg fandme ud. Hvis I skriver ned i kommentaren, at jeg skal synge Barbie-gøret til næste koncert, jeg holder, så skriv det ned i kommentaren og giv et like. Så gør jeg det. Jeg lover jer for. Hvis der er mange, der skriver det, synger jeg Barbie-gøret næste koncert, jeg skal være til. Og så filmer jeg det. Jamen prøv at høre her, så har jeg simpelthen ikke mere til jer. Nu har jeg vist jer mange af mine pinlige videoer. Ja, ja, ja. Der var lidt på Facebook og lidt rundt omkring. Jeg har også lavet en pinlig video 1, 2 og 3 med Anton. Så godt til, jeg har allerede vist mange af de pinlige videoer. Men det her, det var bare lige mig. Hop ind og se dem også på Novoplego. Men jeg har jo snakket med min far, og vi har tusse gamle optagelser fra mig, da jeg var 5 år til jeg var måske 9. Dem har vi mange af. Og det kunne være, at man skulle lave en video med det. Så hvis I gerne vil se det, så giv den lige et like. Giv videoen et like, så laver mig og min far en video, hvor vi sidder og kigger på pinlige gamle billeder og videoer. Håber I kunne lide det. Det var det, jeg havde til i dag. Så må jeg bare hygge. Hold ud. Ha' det nice. Husk, ha' det nice hver dag. Hvis der er en dag, I har det øv, så ha' det nice. I må have det mega godt. Vi ses. Hej.